Se, i forhold til det, vi sådan hidtil har hørt om Poul og om forskellige tidspunkter i hans liv, så kan man sige, så er der jo altså et pænt stort hul fra han er 14 til han er 21. Og jeg kan godt afsløre, det siger jeg ikke for meget ved at fortælle, at det får man heller ikke særlig meget at vide om senere. Der er et senere kapitel, hvor der sådan ganske kort lige bliver fortalt en lille smule om noget af det, der er sket i løbet af de år. Men særlig meget får man ikke at vide. Der er imidlertid et meget vigtigt spor, som vi har tilbage fra de der hyggelkapitler. Fordi man får at vide, at den 21-årige Poul er glødende Pete Townshend-fan. Det kan jo så være blevet på et hvilket som helst tidspunkt, men vi får en del at vide om. Som barn er han mere til Beatles. Så dengang har den store helt jo nok snarere været hans berømte navnebror, Paul McCartney. Og så er det vel egentlig meget naturligt, når der er 60'er band, han har været glad for, at han så på et eller andet tidspunkt begynder sådan at lige skulle snuse lidt til at studere andre 60'er bands. Jeg vil imidlertid godt våge et gæt, selvom der ikke står noget i hændelsen om det, på at det er noget, der er sket plus minus et år ret præcist midt imellem de to punkter, hvor vi altså på den ene side har den 14-årige Poul, der er helt ude i tågene, og på den anden side har den 21-årige, som bor på nogle hybler, som er en eller anden form for udslusningsordning til, når de her lidt mere alvorlige tilfælde skal til at ud og klare sig selv der i samfundet. Da Poul har været omkring 17 år, og han kan have været 16, han kan have været 18, men cirka 17 år. Og hvorfor tror jeg det? Jo, nu skal du høre her. Nu vil jeg læse noget op for dig her. Tommy Revisited. Eller at gå til hu for ikke at gå i hundene. Der findes en ganske morsom og underfundig film om en ung mands musikinteresse, der for alvor bliver sat i gang, da hans store søster stikker af hjemmefra og efterlader ham sin pladesamling. I et brev til ham skriver hun, at han skal høre Tommy, for den vil sætte hans sind fri. Den unge mands oplevelse er ingenlunde enestående. The Who i almindelighed og Tommy i særdeleshed har haft stærkt appel til adskillige generationer af unge mennesker helt frem til vore dage. Hvor i består da denne nærmest magnetiske tiltrækningskraft? Svaret er formodentlig, at The Who i enestående grad formåede at indkredse ungdommens tvivl og usikkerhed. Gruppens navn var et spørgsmål. Hvem? Deres sceneshow var en art følelsesekshibitionisme, hvor et kaotisk mylder af sjælstilstande blev stillet til skue. Det var identitetskrise, frustration og fremmedgørelse for åbent tæppe. I musikkens lyd, i teksternes ord og i gruppens agerende på scenen, der blandt andet omfattede instrumentdestruktion. Om gennembrudsnummeret I Can't Explain fortæller Pete Townshend i sin selvbiografi, at unge Mods kom ind til det ham og sagde, at det var lige sådan, de havde det. De kunne heller ikke sætte ord på det de følte, ikke forklare sig. Townshend indså, at han var blevet talsmand for en generation. Det klassiske består så i, at eftertiden har vist, at det snarere end en given generation var en bestemt alder, altså noget, en hver generation kommer igennem, han var blevet talsmand for. Når man ser bort fra den generation, der var unge i 60'erne, og søger den typiske senere tilkommende hu-fan, vil det som regel være en dreng-ung mand mellem 15 og 20 år, der oplever disse års omvæltninger, svære spørgsmål og usikkerhed. Det er en svær periode for alle. Man føler sig forkert og anderledes, er bange for, at der er noget galt med en. Uro og rastløshed fylder sjæl og krop i en evigt jaget følelse af, at ikke kunne finde hvile nogen steder. En længsel efter afklaring og en indre afbalanceret ro, der kan stå fast gennem alle kaotiske omskiftelser. For alt er i forandring.
Og det sker ikke altid på en måde, der føles som sammenhængende i stringente kontinuerlige forløb. Ofte mere som at blive splittet i atomer. Så længe man går i skole, er man i et obligatorisk forløb, som alle skal igennem. Når man går ud af skolen, skal man pludselig til at tage stilling til de utallige forskellige mulige veje videre i livet. Man søger efter værdier og holdninger, man kan tro på at stå inde for. Med en blanding af tilbageholdende frygt og nysgerrig lyst, nærmer man sig de første seksuelle erfaringer. De rene drengebøger lægges til side, og fra læsningen af de første lidt mere alvorlige romaner konfronteres man med spørgsmål, som hvad man dog skal stille op med dette liv, hvad der er meningen med det hele, og så videre. Kort sagt, man bliver i en tilstand af tvivl og usikkerhed trukket i tusinde retninger. Det er en fase i livet, som enhver må igennem. De, der har en smule sværere ved det end gennemsnittet, er den primære målgruppe. Der behøver ikke at være tale om en stor forskel. Blot det at have lidt sværere ved det hele. Ja, eller måske bare være mere bevidst omkring det. Tænke mere over det, end dem, der skøjter hen over hvad vanskelighederne ved at ignorere dem. Her er det stof, en hufan er gjort af. Prototypen. Som nævnt er der tale om almindelige menneskelige problemstillinger. Når man alligevel i tilfældet i nogen grad kan kønsbestemme den, og med rimelighed gå ud fra, at der i hver generation af 15-20 år og årige vil være flere drenge end piger, der går til hue, skyldes det, at det her overvejende er den maskuline variant af disse problemstillinger, der kommer til udtryk. En del af alt desværre består jo også i at finde frem til en kønsidentitet, og blive en smule klogere på, hvad i alverden det andet køn er for nogen. Alene det, at fire så forskellige typer dannede band sammen, betød, at de i nogen grad udgjorde en række forskellige bud på en manderolle. Således er den typiske hufan en 16-17-årig gut, der desperat prøver at finde ud af det hele, men ikke kan. Netop denne problematik er så mesterligt behandlet hos The Who, at det er uden udløbsdato. Det er fuldt ud sandsynligt, at 16-17-årige gutter mange, mange år frem i tiden vil søge til The Who, ganske enkelt fordi, at det, de føler og oplever, intet andet sted er beskrevet og udfoldet så præcist og rammende. Men til lige med dybde og intelligens. Dette sidste betyder, at det sjældent er de helt pure unge, der tiltrækkes. The Who tilhører sidste halvdel af puberteten, mens den 14-årige generelt vil være tilbøjelig til at søge et fristed i musikken, der kan give ham et pusterum fra alt det svære, har den 17-årige i højere grad behov for at konfrontere og bearbejde problemerne. The Who er for alle dem, der ligesom flokken af mod-drenge i 65, can't explain. At være helt vild i varmen hufagen er vel hovedsageligt et fænomen, der knytter sig til de år, hvor man gennemlever alt det, som hu-teksterne omhandler, og som den tilhørende musik perfekt illustrerer. Begejstringen svarer til graden af identifikation, og må derfor nødvendigvis aftage i takt med, at man når op i 20'erne og andre problemstillinger begynder at vise sig i ens liv. Men en stille sympati og respekt bliver siden tilbage. Der vil være en lille samling numre, man holder af, helt enkelt, fordi det er gode sange. Dertil vil man måske opdage andre dimensioner end det, der vedrører at kæmpe med at være ung. Andre lag og betydninger kommer til syne, og derved kan dele af musikken stadig have noget vedkommende at meddele i. Dette er netop det afgørende. Ikke blot er The Who den ultimative bearbejdelse af en given alders frustrationer, men har også bud til andre aldersgrupper. På den ene eller anden måde vil identifikation altid spille en rolle i kontakten mellem et værk og den, der forholder sig dertil. Ikke nødvendigvis i den helt direkte forstand, at man kan identificere sig med en eller flere personer i en historie. Men hvis man ikke på en eller anden måde føler, at værket har noget at sige til og om en, at det vedrører noget, der har betydning for ens eget liv,
vil man kun uhyre sjældent kunne strække sig videre i sin begejstring, end til at anerkende, at noget er dygtigt og veludført. Her er Tommy lidt for sig. Tager man historien helt bogstaveligt, er den primære målgruppe for identifikation udelukket. De, der både er døve, stumme og blinde. Hvis man blot var en af delene, så måske. Men er man alle tre dele, vil man næppe kunne få synderlig udbytte af Tommy. Højst vil man, hvis den afspilles højt, kunne mærke nogle vibrationer. Hvor nuanceret man da ville kunne skelne mellemlige vibrationer fra forskellig musik og synes bedre om noget end andet, skal der ikke gisnes om her. Rent parentetisk kan det dog nævnes, at en del undersøgelser, ikke af døvstumme, men af musikalske strukturer, tyder på, at forskellig musik udsætter forskellige vibrationer, der kan opleves forskelligt, når de rammer kroppen. I tilfældet Tommy burde det imidlertid være indlysende, at døv, blind, stum ikke skal forstås bogstaveligt, men i en mere overført betydning. Fra første færd forekommer det ganske indlysende, at der er en dybere mening med denne historie, at den rummer en lang række symbolske og allegoriske lag. Derimod bliver det kun vagt antydet, hvor i den dybere mening består. Netop derfor efterlades der en rummelig tumleplads for lytterens egen udlægning, og dermed rige muligheder for en eller anden grad af identifikation. De mere dunkle og uklare sider af Tommy er en væsentlig del af dens fascinationskraft. Netop derved rammer den en stemning af søgen efter svar, af at famle efter noget. I forhold til problematikken barn-voksen kan den appellere til begge verdener. Den har det eventyrlige og mystiske over sig, som børn elsker. Noget, der minder om historier om troldmænd, drager og dybe grotter fuld af selvsomme hemmeligheder. Men den indkredser samtidig længslen efter afklaring og svar. Det er at strække ud efter noget, der lige nøjagtigt er uden for rækkevidde. Netop fordi man klart fornemmer, at det ikke bare er en god historie, at der er et mere, forsøger man at komme i kontakt med dette mere. For Pete Townshend var en vigtig inspirationskilde den indiske vismand Mihir Babar. For en tilfældig 17-årig knægt, der falder over Tommy, vil det naturligvis være en absolut undtagelse, at han ved, hvem Mihir Babar var, end sige, hvad hans lærer gik ud på. Men det er uendelig ligegyldigt. Det handler ikke om at sidde og tale om viget, lys og indsigtens sfære. Det gør kun de færreste 17-årige. Det handler helt enkelt om at føle en nagende tvivl og længes efter svar. At opleve en forjaget ufred og længes efter en uforstyrret ro. Drømmen om den store afklaring. Og det er simpelthen det gældende livsvilkår, når man er 15-20 år. Eller det er det i hvert fald for nogen. På tværs af tidernes skiften og årtiernes gang står et tidløst bruderskab af forvirrede teenage-drenge. Det er dem, der bliver Who-fans og er en søsterlig stemme for at vide, at Tommy vil sætte deres sind fri. Oh ja, og når du så husker på, at bevægelsesrækken i Pauls erindring, der kommer han via anden akt af hændelsen til første akt. Og det er altså anden akt, han først kommer i tanke om. Og så tænk på i Tommy, go to the mirror, bye, do di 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 di, go to the mirror, bye. Hvis Paul har siddet og hørt Tommy om og om igen, hvor mange gange har han så ikke hørt de ord, go to the mirror, boy. Bemærk også i forhold til den her beskrivelse af den prototypiske Who-fan. Altså, Paul passer som fod i hose på den beskrivelse. Altså, han kunne næsten ikke være mere prototypen. Nu skylder jeg så også at sige, at det her om The Who, det er så også noget, jeg selv har skrevet. Så selvfølgelig passer tingene sammen. Jeg ville jo ikke skrive en historie om en Who-fan, som ikke passede på min egen definition af prototypen på sådan en. Så selvfølgelig i trofasthed mod mine egne idéer og budskaber, så er Paul nærmest inkarnationen af prototypen.